Jesse! Hey, Ore! Sí! Ahí va. Espo! Ikke fra hvad golden er. Fint vis, baby! Kør nu, kør nu. Så er det afsted, ikke? Okay, prøv at få lortet ind, gutter. Det er noget råd. Det er to. Nej! Okay, gå selv, Magnus. Læg ned. Okay, hvor mange gange kan man dreje rundt om sig selv? Det er jo tre berøringer. Ja, tre berøringer. Og det var ikke tre gange, hver gang du drejede rundt om dig selv. Okay. Prøv at bruge i lang. Kom så, jeg spurgte afsted. Kør, Sådan, Nico. Den sparker nok igennem. Ja. Skud hen i træningen sidste.